Andreas, en 2-0-sejr her i Esbjerg efter en hård midtugeopgave. Hvad betyder det for jer at tage frem med de tre point der? Ah, det betyder alverden jo. Også fordi du synes, at der er en lang pause nu, der er to til næste kamp. Så gå til pause med den der gode følelse i kroppen. Det var ikke spillemæssigt fantastisk, men det var en rigtig, rigtig god sejr, hvor vi i perioder spiller rigtig fint og scorer de mål, der skal til. I kommer tidligt foran med 2-0. Hvad betyder det for resten af kampen? Nah, det gør selvfølgelig, at vi tvinger dem lidt frem på banen. Så skal vi så være lidt bedre til at spille omkring den, når vi får dem lukket ud af bussen, fordi det har vi boldspillerne til. Men jeg synes godt, man kunne se i anden halvleg, at der kommer vi til at hænge lidt efter og mangler lidt energi. Men fantastisk sejr, og jeg synes egentlig, vi kommer til at stå rimelig godt som hold, og de får ikke skabt de helt store chancer. De chancer, de skaber, er på vores dumheder. Og nu den her landsholdsbreak, der kommer nu, det er altid sådan lidt en lille milepæl på vejen i sæsonen. I er videre i Europa til gruppespillet. I ligger nummer 1 i Superligaen som sønder. Hvordan synes du, udviklingen har været holdet indtil nu? Når du siger det sådan, så skal vi nok ikke rigtig klage lige nu. Der er selvfølgelig nogle ting, som man gerne vil gøre bedre. Det er der spillemæssigt, og der er også nogle ting, vi skal gøre bedre i dag og nogle af de kampe, når vi ser tilbage. Men det er klart, altså, det er mere end godkendt, hvor vi står nu. Og vi skal fortsætte med at bygge på. Det er også noget, man skal bruge den her pause til ligesom at justere tingene og gøre sig helt klar til næste kamp.